Go. Ja, her er så en, et værk, et hardcore værk omkring det her problem, som er meget udbredt og som er jo uhyggeligt. Det er jo, at man ikke kan formere sig. Rent faktisk så tror vi alle sammen jo, at man møder den rigtige, og man befrugter hende, og så får man nogle børn. Men det er der rigtig mange, der oplever lige nu her, at man ikke kan. Det, der så sker, er jo selvfølgelig, at der kan komme en splittelse. Det her, det er manden, og det her, det er kvinden. Og den er ikke rød passionsk, altså så vil det jo være hernede i lystens organer. Men den er rød, fordi at her er det spørgsmål om en styrke og en kærlighed om at holde sammen. Og hvis det her skal lykkes for de her to mennesker, hvor hun i sin arm strækker så langt ud, at hun går med til at få befrugtet sin æg, sædcellerne er her, og der er det jo så også igen vist sådan ligesom af kønsorgan, man de kravler ind i. Så det er vigtigt, at de her to, de kommer en rigtig vej ud ind og bliver befrugtet. Og hvis de ikke gør det, så er det jo ligesom bare balloner, der stiger til værs og ikke har gjort nogen forskel. Men den her, den styrke i, at hun holder om ham, og han holder omkring og ved at bøje den fængselspæl, der ligger her. Altså at komme ud af det her fængsel, ud af det alarmerende fængsel, hvor der er grønt og dejligt. Altså målsætningen er jo selvfølgelig, at vi skal have de børn. Og hele hans store hånd her, som er pædagogisk korrekt, har manet til ro og sagt, prøv at høre, skat, slap nu af, slap nu af, slap nu af. Det har også gjort, at man simpelthen har delt jo både sin ribben og sin kroppe, men man har også accepteret, at der har været en tvivl, der kigger og spørger lidt. Men tvivlen her har ikke fået sin næring til ikke at ødelægge hele den her proces med at skulle igennem det. Og der tror jeg, at det allervigtigste, det er jo lige nøjagtigt det her spøgelse af frygt og tvivl, der kan komme ind og splitte parne. Men her er det lykkedes, og det visualiserer så her med det her ønsket, altså grønne, for at komme herover, er lykkedes i samarbejde, trods måske den her lidt livsædende forfærdelighed, som der ligger imellem. Og vi kan også kalde det her tabu. Vi kan godt kalde det et tabu, som andre ikke forstår eller kan se.